Apex-ringen. Det er fredag, og jeg har gode nyheder. Jeg har lavet min sidste skabslov færdig, og det bliver jo... Det er ud af... Det blev faktisk ikke så ringen. Jeg synes, at lige skal se. Kunne man forestille sig, at man skulle vise en bitte film i dag, hvordan man dekorerer sådan en skabslov nummer 2? Ja, det kunne man godt forestille sig. Lad os prøve at gøre det. Så, nu har jeg forestillet mig det. Men tag og se filmen i stedet for, fordi den kommer her. Og husk for guds skyld at trykke på subscribe. Det er det, der tæller. Værsgo! I'm not afraid to die.
håber meget, I kunne lide at se den her video, hvor jeg nu har dekoreret mit lille skab herover til højre. Det tog cirka 30 timer i alt for to låge, så det er en lang proces. Hvis I kunne lide det, I så, så ved I godt, hvad I skal. I skal trykke på subscribe og gerne på klokken, for så får I en lille dingeling, og jeg kommer med min næste video, og det gør jeg jo nok på et eller andet tidspunkt. Højst sandsynligt et eller andet med at tegne noget. Det er bare en formodning, jeg har. Til det er der hurtigt en ting at sige. Tak for noget.